SF er et socialistisk parti. For SF handler socialisme først og fremmest om at give mennesker større magt over deres eget liv og over samfundsudviklingen gennem udvidelse af demokratiet. For at demokratiet kan fungere optimalt, er det nødvendigt, at frihed og lighed går hånd i hånd. Mennesker skal selv skabe og styre samfundsudvikling. Vi skal ikke lade markedet og systemerne bestemme, men give borgerne indflydelse på arbejdspladsen, i institutionen, på skolen osv. SF er et rødt-grønt parti. Vi arbejder for en grøn omstilling af produktion og forbrug, så vi på sigt kan leve i pagt med naturen på en bæredygtig måde. Pia Olsen Dyhr, født den 30. november 1971 i Vallensbæk, er dansk SF-politiker, der har været medlem af Folketinget siden folketingsvalget i 2007. Dyhr er uddannet som bachelor inden for politik, og hun har blandt andet arbejdet som politisk koordinator for CARE Danmark og som koordinator for Danmarks Naturfredningsforening. Når et menneske mister dagpenge, mister alle tryghed. I år vil ca. 15.000 danskere opbruge deres ret til dagpenge. Det svarer til 41 i døgnet, eller mere end halvanden time. Derfor skal vi have en dagpengeløsning nu. Flere voksne til vores børn. Et godt voksenliv begynder i barndommen, og derfor skal vi investere i børnene. Desværre er kvaliteten i børnehaver og vuggestuer truet af for få hænder. Derfor vil SF ansætte 5.000 flere voksne i daginstitutionerne. Vores planet har ikke brug for mere varm luft. SF vil have mere natur, flere grønne arbejdspladser og grøn omstilling af landbruget. Vi skal styrke og bevare Danmarks førerposition på klimaområdet og fjerne hormonkemi fra legetøj og cremer. Og så skal vi have en strammere miljølovgivning, der forhindrer udvinding af skiftergas. SF lige nu. De seneste år har handlet om at få styr på økonomien efter finanskrisen, rydde op efter spekulation, grådighed og uansvarlighed. Det har været hårdt, men heldigvis tyder en del på, at det er ved at lykkes, selvom væksten i dansk økonomi fortsat er sårbar. Nu kan vi vælge at investere i mennesker, fællesskabet og en bæredygtig fremtid for vores børn og børnebørn. Hvis Danmark skal klare sig godt i årene frem, er det den eneste fornuftige valg. Pedersen til skatteminister, på trods af, at han med kun 684 stemmer ved valget var meget langt fra at blive valgt. Et andet spørgsmål, der kan jo intern debat, var synet på indvandring og hvilke krav man skal stille til folk, der ønsker SF nu. De seneste år har handlet om, at de skulle stå for styr på økonomien efter finanskrisen, rydde op efter spekulation, grådighed og uansvarlighed. SF mener, det har været hårdt, men heldigvis tyder en del på, at det er ved at lykkes, selvom væksten i dansk økonomi fortsat er sårbar. Nu vælger SF at investere i mennesker, fællesskab og en bæredygtig fremtid for vores børn og børnebørn, sådan så Danmark kan klare sig godt i årene frem og er det eneste fornuftige valg. SF Ungdom. SF's første ungdomsorganisation var Socialistisk Ungdomsforum, der blev stiftet i 1961. Da SF blev splittet i 1968, forlod store dele af SUF partiet til fordel for det nydannede parti Venstresocialisterne. SF oprettede i stedet et ungdomsudvalg inden for partiets rammer. Udvalget fik dog hurtigt status af en selvstændig organisation.